Jeg skal snakke om improvisation og kreativitet i nuet, fordi min store passion det er jazzmusik, og improvisation det er en helt naturlig del af jazzmusik. Og jeg interesserer mig for den her musikform. Jeg interesserer mig rigtig meget for mange musikformer, men specielt jazzen har fanget mit hjerte. Jeg hedder Thomas Alvæk Jacobsen, og jeg er musiker, og jeg er komponist, og jeg er jazzentreprenør, og så musikskoleleder. Så jeg har mange sådan forskellige ting og sager, jeg beskæftiger mig med, men alt sammen inden for musik. Både sådan organisatorisk, men selvfølgelig også udøvende. I både den, på både den ene og den anden måde. Improvisation, som jeg sagde før, så er det jo en naturlig del af jazzen. Men hvad betyder improvisation egentlig? Improvisation, det stammer fra latin, fra improvisus, som det hedder. Og det betyder nogenlunde, frit oversat, men nogenlunde, at man foretager sig nogle handlinger uden forberedelse, eller næsten ingen forberedelse. Og det er jo det, vi som regel gør, når vi spiller jazz. Vi ved aldrig helt, hvad der sker. Vi kan se fyren her, han har en trompet. Han er ude på en musikalsk rejse. Han er nemlig begyndt at spille en solo. Så han får nogle idéer, som vi kan se, der er pæren. Og de her idéer, dem prøver han så at omsætte i det her musikalske forløb, han er i gang med. Det kan være, han tager den ene vej, det kan være, han tager den anden vej, det kan være, han spiller nogle fejl. Han ved det ikke helt, men han er i hvert fald i gang. Og det, der er rigtig vigtigt, når man snakker om improvisation og når man snakker om musik, det er, at tingene de foregår altså i tid. Vi har ikke mulighed for som jazzmusikere at indkalde en fokusgruppe, hvis vi lige vil undersøge, hvad det er, vi har gang i. Vi har ikke mulighed for at stoppe op og pege på hinanden og sige, du spillede en fejl, du spillede en fejl, ej det der, jeg tror lige, vi gør det forfra. Der er kun en vej, og det er fremad. Som regel er den her proces, den er jo kollektiv, fordi vi kan rigtig godt lide at spille sammen med andre. Og det kan vi, fordi vi godt kan lide at snakke sammen med hinanden. Vi kan godt lide at have en dialog, en musikalsk dialog. Nu står jeg og snakker, det er en monolog hedder det, hvis jeg interagerer med jer, så har vi en dialog. Og det, musik er faktisk en nonverbal kommunikationsform. Vi snakker ikke med ord, vi snakker igennem musikken. Ham herovre, han har ikke helt forstået, fordi han har taget pose over hovedet. Han tænker, at det er ikke rigtig noget for mig det der. Hvor mod ham herovre, han har et meget veludviklet øre, kan I se, det er meget, meget stort. Og det er selvfølgelig fordi, at han har fattet, hvad det hele handler om. Det handler nemlig om at lytte. Og det handler om at have et ansvar, og tage det ansvar, og have en stor frihed i det ansvar. Fordi man har en dialog med folk. Nu kan se, de der lige snakker faktisk, jeg burde faktisk have sat dem til at spille. Men det er for at illustrere, at den måde, man snakker sammen, person til person, det er faktisk også det, vi gør i musik. Vi bruger bare ikke ord, vi bruger vores instrumenter i stedet for. Og de har begge to store ører. Det vi sådan set prøver, når vi skaber musik endnu, det er, at vi prøver at finde den her sum, der er 2 plus 2 lige med 5. Det er matematisk ukorrekt, vil mange sikkert give mig ret i. Men vi prøver sådan set at skabe en helhed, og det er det, vi arbejder hen imod. Vi arbejder simpelthen hen imod at skabe en helhed, en musikalsk helhed, som udgør det her nummer, vi har gang i. Så det vi prøver, det er faktisk, at vi skaber kunst endnu, hvor helheden er større end den enkelte musikers formål. Og det er jo meget ædelt, men det er det, vi altid prøver at stræbe efter, hver gang vi sætter os op på scenen. Men inden man når til, at man kan opfylde den her kunstneriske drøm, så er det selvfølgelig en hel masse ting, man skal igennem først. Fordi det er jo ikke sådan, at hvis jeg satte mig op, nu spiller jeg trommer, hvis jeg satte mig op bag trommesættet, så er jeg jo ikke partout kreativ eller kunstner på nogen måde. Ingenting kommer ud af det blå. Måske et lommehul. Men ellers, ingen gode idéer kommer altid ud af det blå. Vi har selvfølgelig tænkt en hel masse inden, og når vi går ind i det her rum, som vi improviserer i og spiller i, det er der, hvor vi finder den her fællesnævner, og nu kan se, det er en duo der, de har fundet en grøn fællesnævner. Og det er det rum, vi træder ind i, og de kan skabe deres kunst, og det er der, hvor man ligesom siger, der er vi på bølgelængde alle sammen, på en eller anden måde. Og når man så har fundet den her bølgelængde, så udøver man det her. Men inden vi når til det her kreative rum, så er der en række færdigheder. Vi skal være gode til at lytte, vi skal måske have styr på noget musikteori, og ikke mindst, vi skal være enormt gode til at bruge vores hænder. Vi skal øve rigtig, rigtig mange timer, før vi bliver gode til det her. Og det er selvfølgelig, fordi det hele skal sidde på ryggraden, sådan at vi kan udtrykke os, når vi kommer så langt. Det handler også om at have nogle referencer. Verden er rigtig stor, og verden er blevet rigtig, rigtig meget mindre, efter internettet er kommet. I dag der kan vi beskæftige os med alle mulige former for musiktraditioner over hele verden. Jazzen har altid gjort det, den har altid hugget enormt meget fra alle mulige traditioner. Det har været fra den vesteuropæiske, fra den indiske, fra den afrikanske, alle mulige steder. Så det er godt at have det der i bagagen, fordi når man kommer ind i det her kreative rum, så skal man selvfølgelig være lydhør. Man skal være lydhør over for dem, man spiller sammen med. Har de noget fornuftigt at sige, så hører man selvfølgelig på det og responderer derefter. Og nu skal vi lige
orienteret dig foran. Det er nemlig det, vi responderer faktisk på det, vi hører. Når vi har den her dialog, så er vi nødt til at respondere på det, de andre musikere spiller. Vi kan vælge den lige vej og sige, jeg hopper ikke lige med på den der, jeg kører lige mit eget show, og så kan han mundre sig saxofonisten med et eller andet, han har gang i. Eller man kan sige, okay, saxofonisten, han spiller faktisk noget, det er rigtig fedt, det vil jeg gerne spille med på. Og så kan man tage musik i en helt ny retning lige pludselig. Men når man tager musik i en ny retning, og det måske bliver lidt komplekst i gang imellem, så kan man også godt begå nogle fejl. Men fejl i jazz, det er faktisk en rigtig god ting. Jazzen er faktisk udviklet på en bunke af fejl. Miles Davis lavede rigtig mange fejl, men alle de fejl bliver efterhånden konventioner. Og det er så dem, man spiller efter i dag, og stadigvæk prøver at bryde de der ting. Og Miles Davis, hvis vi lige skal forholde os til ham igen, han var også super nysgerrig og prøvede hele tiden at rykke musikken. Og det er selvfølgelig også det, vi prøver, når vi spiller det, hele tiden at rykke den der ting. Man har en tradition bag sig, men man prøver på hele tiden på at tilføre noget nyt. Noget unikt, noget originalt, det sprog, man sådan set gerne vil have. Improvisation, det er en naturlig del af det at være jazzmusiker. Men alle kan lære det, og alle gør det faktisk. I improviserer også meget mere, end I egentlig aner, tror jeg. Fordi hver gang I har et problem, eller skal løse en opgave, I ikke ved, hvordan I gør, jamen, så gør I et eller andet, og så improviserer I faktisk at løse det frem. Og I kan jo prøve næste gang, I møder en person, det kan jo eventuelt være den, der sidder ved siden af, eller overfor, eller et eller andet, så bare gør noget udvendigt, sig noget udvendigt. Hvis vedkommende siger et eller andet til dig, så tager jeg samtalen i en helt anden retning, så se hvad der sker. Det er faktisk rigtig sjovt at gøre det. Man kan også være rigtig uheldig, når man gør det. Man skal måske overveje det, ikke? Men det var sådan set, hvad jeg havde at sige. Og jeg vil bare sige, over på den anden side, gerne vil spille Simon Toldam. Jeg ved ikke, hvor lang tid de spiller, men når det her er færdigt, så kunne man jo lige kigge over, hvilken film de spiller. Så, tak for jer.